Tak fordi du kigger med på denne korte præsentation om Under Byen Entreprises nytænkende og spændende koncept, synergisanering. Et koncept skræddersyet til dig, der er blevet pålagt at separere dit kloaksystem og nu ønsker opgaven løst professionelt og til en konkurrencedygtig pris. Koncept går helt kort fortalt ud på at udnytte fordelen i, at I er mange på vejen, der står over for samme udfordring. Når vi får mulighed for at løse flere spildevandssepareringer på vejen, kan vi nemlig sikre dig og dine naboer en god besparelse på opgaven, i det vi opnår billigere indkøbspriser ved vores leverandører. Vi kan forbedre mulighederne for at planlægge og minimere eksempelvis antallet af dyre og miljøbelastende maskintransporter frem og tilbage fra byggepladsen. Men vigtigst, vi kan udføre opgaven hurtigere, da vi opnår synergieffekt i vores arbejde. Alt sammen fordele, der kommer dig til gode i form af et bedre tilbud. Under Byen Entreprise er en autoriseret kloakmestervirksomhed, som har valgt at specialisere sig i at udføre kloaksepareringer. Da vi er en mindre virksomhed, har vi et minimum af fordyrende administrationsomkostninger. Vores personale er trænet til netop denne opgave, og vi arbejder altid efter klare procesbeskrivelser. Det sikrer, at vi altid løser vores opgaver ensartet, og derved øger kvalitet og sikkerhed på vores projekter. Når du vælger Under Byen Entreprise, behøver du ikke bekymre dig om mere. Du kan trygt læne dig tilbage og får således mere tid til andre, mere hyggelige aftaler. Vi projekterer den nye afløbsinstallation. Vi udfører opgaven og afleverer samtidig alle lovpligtige dokumenter til myndighederne. Sidst modtager du en drift- og vedligeholdelsesplan, der klart beskriver, hvordan den nye installation skal efterses og vedligeholdes. Vi tilbyder i den forbindelse et vedligeholdelsesabonnement, hvor vi sørger for at tilse et afløbssystem, tømme sandfangsbrønde samt rense akvadræn og tagrender. Det sikrer levetiden af din installation og kan spare dig for uheldige vandskader efter eventuelle opstødninger. Tak for din tid. Vi ser frem til at tale med dig.